Michael, kampen her i Kolding er lige blevet fløjet af. Hvilken kamp var du så derude? Jamen, i princippet faktisk en god kamp, synes jeg. To hold, der prøver at gøre det svært for det andet hold. Og der synes jeg egentlig, at Kolding lykkes med lidt flere ting, end vi gør. Så på den måde er det jo, står vi jo måske her og skal blive bedre for at føle, at vi også har kampen under kontrol. For det synes jeg måske mere Kolding havde, end vi havde i større længder af kampen, i større perioder af kampen, synes jeg, at Kolding giver os nogle problemer, og vi får ikke løst det godt nok, og det er specielt måske lidt vores boldomgang, der Kolding får presset os godt, og får en del, også med bold faktisk, en del afslutninger mod os, hvor jeg mangler lidt, at vi kommer til lidt større chancer. Når det så er sagt, så synes jeg, at fodbold er jo også nogle gange de her små detaljer og de der små ting, der lige kan gå enten ens vej eller ej. Og der mangler jeg nogle ting, hvor dommerne måske kunne have hjulpet os i dag. Et par, måske to ret store straffespark, vi mangler. Og på den måde kunne vi måske have gjort noget i dag. Når det så er sagt, så er det jo ikke... Så det er jo ikke det, jeg vil koncentrere mig om, når jeg skal sådan lægge kampen ned de næste dage. Så det er jo mere det, hvad der skal til for os at have større kontrol på kampen i længere perioder. Hvis man siger bort for resultatet, begynder du så at se de tegninger, du gerne vil spille på? Jeg synes, det har været tre meget forskellige kampe, vi har spillet. Det er 12 dage siden, vi åbnede turneringen med et hold med mange nye starter. Så stadigvæk en periode, hvor vi jo stadigvæk siger, at begyndelsen på sæsonen har været god. Vi har fået 6 point i 3 kampe, 2 point i snit. Det har været flot. Begyndelsen er ligesom sat. Hvis man skal have en god start, så synes jeg, vi skal lidt længere hen, måske til landskampspausen, så vi spiller 8 runder, og giver os måske et bedre billede i, hvor vi kommer til at lande hen. Lige nu synes jeg, at arbejdet er mere på det daglige. Kampene vil rulle lidt for os. Nuancerne vil skulle komme både fra spillerne indenfra, men også fra os udefra. Og lige i dag, der prøvede vi rigtig mange ting, uden måske at finde hele nøglerne. Hverken i det taktiske spil, men måske heller ikke helt i kvaliteten inde på banen. Du snakker om de her to situationer med de her straffespark. Hvordan oplevede du begge situationer i momentet? Jamen, altså, jeg er jo cirka 50 meter fra i begge ting. Jeg står cirka ved midten, og de er nede i felterne. Men jeg synes jo, der er to straffespark. Jeg er også farvet. Jeg var farvet til mand, og det var nede i deres felt, det foregik. Jeg synes specielt Toren måske var meget klar for mig. Patrick Elund kommer sådan en lille bagfra, prikker bolden væk, og så bliver han sparket ned. Etteren har jeg lidt svært ved at se udefra, men det er jo sådan, det er. Vi havde behov for de kendelser i dag for at få noget med. Det er jo sådan, vi skal kigge på det. Og det er vi selvfølgelig lidt forbandet over ikke at få, fordi vi spiller om point, og det irriterer sig tab. På den anden side, når kampen nu er færdigspillet, jamen, så kigger jeg måske ikke så meget på, hvad gav dommeren og hvad gav dommeren ikke, men mere, hvor er det for noget i vores spil, der skal skærpes lidt? Hvorfor nogle spillere præsterer godt? Fik vi valgt de rigtige ting at gribe i løbet af kampen? Måske også vores pause. De scorer lige kort ind i en halvleg. Sådan nogle ting, jeg måske mere vil hæfte mig til, end om dommeren har lavet en fejl eller ej. Det kan selvfølgelig irritere mig, fordi det er jo det, der afgør point i sidste ende, men det er jo ikke det, der skal være mit job fremadrettet de næste par dage. Kunne jeg gøre noget anderledes? Og hvad er det, vi kan tage med til næste kamp? Ja, så altså, vi kan altid gøre noget anderledes. Og man ved jo ikke, hvad udfaldet vil blive af det. Kunne skifte lidt tidligere måske på nogle af positionerne. Vi kunne nu valgte vi dem, vi havde at gøre med. Vi havde 5 markspillere på bænken, og det gjorde selvfølgelig, at dem, de skulle bruges så godt som muligt. Og det prøver vi jo alt, hvad vi kan. Vi får jo ikke svaret på det andet. Vi har gjort os umage, vi har forberedt os. Og jeg synes, at de små momenter, der skulle til, dem får vi skabt. Vi var ikke dygtige nok. Tak for det. Så tak.